Der kan ikke kun være én sand religion. Der er så meget ondskab og uretfærdig lidelse i verden, og det ville en god Gud have gjort noget ved. Kristendom begrænser vores moralske frihed, og den kan vi ikke opgive. Videnskaben har simpelthen modbevist kristendommen, og moderne mennesker kan ikke bare ignorere fakta. Vi har ikke brug for Gud, og ingen har ret til at holde mig ansvarlig for det liv, jeg lever.